Hej alle sammen. I dag skal vi spille Minecraft igen. Nu ved jeg, hvorfor jeg kunne. Jeg var nødt til at ændre min navn. Det er lidt ærgerligt. Jeg arbejder lidt på det. Nu hedder jeg bare Benny Gamer. Sådan der var der lige lidt væk. Der skal vi gå ind i Bounty Home, som jeg sagde før. Men det kunne jeg så ikke. Sådan der. Så kan I se. Det er godt nok blevet opdateret. Det plejer. Ja, godt. Det plejer. Hvad er det nu, jeg vil sige hele tiden? Jeg plejer hele tiden at dø, når jeg kommer tæt på nogen. Jeg har virkelig ikke meget rustning. Han er en hacker. Jeg skal væk. Okay, så kan I godt se, han lige hacker. Okay, det der gik så dårligt, som I kunne se. Der er nogle ting herinde. La la. Jeg starter lidt mere med. Sådan der. Og jeg siger, hvordan kommer ud? Du skal bare holde på den her ud. Hold på den. Så når den er helt gået op, så kan I godt. Så kommer I ud. Kan du lige gå væk, men den lægger virkelig meget. Du lægger. Du lægger dig ret meget, det der. Jeg går lige ind på den dårligste verden også. Jeg glemte, at der er pauser inde ved. Prøv at se min kryds. Der er pauser herhenne. Skal jeg lige prøve at blive venner med ham. Når jeg siger, også shift er så hurtigt. Jeg trykker bare et par gange. Prøv at blive venner med mig. Okay, det fik jeg så ikke. Okay. Sådan der. Det er ikke lidt bedre. Det plejer det at være. Så er det flot derude, synes jeg. Jeg tager lige den der. Nu er guldring faktisk lidt værd at tage. Fordi nu kan jeg ikke bruge den til at købe. Jeg så godt, der var en der. Han skal ikke prøve at snyde mig. Du skal ikke prøve at snyde mig. Hey, dig der, hvor er du? Okay, jeg tror nok, jeg er blevet OK nu. Sådan der. Der er blevet ligget nogle ting herinde. Igen. Niks. I kan se mere af det her med server i min egen verden. Så bare skriv ned i kommentarerne, så kunne lige vide, så giv en like. Hvis ikke kun, så giv en dislike. Det bestemmer I helt selv. Jeg skal ikke bestemme over jer. Okay. Jeg går lige lidt herinde. Skifter jeg lige armor, tror jeg. Og lige der. VIP. Okay. Undskyld, jeg snakker sådan der. Jeg blev lidt bange. Jeg så ham der med en VIP. Han kan ikke. Okay. Jeg er ret godt på vej. Okay, skal jeg lave dobbeltklik? Ja, det tror jeg lige, jeg skal imod ham der. Det der kan jeg jo ikke sige, det der. Okay, jeg er virkelig dårlig til det her. Kom nu. Jeg er bedre til parkour, end jeg er til at spille. Vi kan også lave en parkour-map. Nå, jo, du blev. Det var så lidt pinligt. Sådan der, man. Oh man.
hvad laver du dig der? Du ved godt, jeg lige er bag dig, og du har lige det friskeste armor. Om den spiser. Ham der løber hurtigt. Hvor mange pile har ham der? Jeg er snart død. Han må ikke have mere liv tilbage snart. Okay, jeg undviger næsten alle, men det gør jeg snart ikke. Jeg kan næsten ikke undvige flere miner. Jeg kan ikke sprinte længere. Det kan jeg så, men jeg er lidt dårlig til det. Har ham der speed, eller hvad? Har jeg lige gjort det der for ingenting? Så burde der være en diamond herinde. Nej, det var så ikke. Det bestemte den lige for, at der ikke var. Så burde der være en diamond i den. Det var sådan noget. Eller det skulle være i den. Lige meget lidt rustning er godt. Sådan der. Og det var det heller ikke i den. Sådan der. Tror jeg. Tror jeg er parat. Det var godt, jeg lige tog den kiste. Der er money i. Money. Okay. Jeg sagde ikke noget. Nu skal vi... Det var bare mine forældre. Okay. Jeg ved godt, lige nu snakker jeg ikke så godt. Fordi jeg snakker ikke så højt. Cool. Okay. Sådan der. Skal jeg lige blive venner med ham. Og det. Okay. Okay, nu skal jeg gå derind, hvor jeg ribbede sidste gang. Rib mig 2016. Jeg tror lige, jeg skal hjælpe ham med Trunde. Jeg kommer. Jeg er virkelig dårlig til at beskyde med den her bue. Den lægger frygtelig meget. Jeg tror ikke, jeg vil være med i den kamp. De kan godt lave den kamp for sig selv. Du holder dig væk. Hvad sker der med min iPad? Jeg løber stærkt. Ej, det er mener du ikke. Sådan. Han ikke dræbt mig. Mamma, guld har jeg 90. Men jeg kan godt købe guldhavs for 200 kroner. Og nu siger jeg bare, hvorfor købte du den ikke? Jeg vidste allerede, at jeg var ved at dø. Jeg døde, fik nogle andre golden. Jeg kan ikke beholde golden, selvom jeg dør. Der er en, der kender mig, tror jeg. Der er en, der hedder Ben. Jeg hedder Benny. Eller var det ikke mig? Jamen, det taler vi ikke mere om. Eller det gør vi. Eller gør vi ikke? Okay. Får vi ikke lov til at se. Okay. Kom nu. Kom an. Jeg har mindre liv end dig. Skal jeg lave dobbeltklik nu? For det kan jeg godt. Dobbeltjet. Nej, dobbeltjet. Han laver også dobbeltjet. Kom nu. Dobbeltjet. Lav det. Kom nu. Han kan ikke slå mig.
Og gerne have den der diamondsvær. Undskyld, jeg lige var så stille. Jeg plejer ikke at optage, når jeg spiller. Ham der kan ikke finde ud af at løbe så hurtigt. Wow. Ham der kan godt bruge noget træning. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige kigger i den. Helt ærligt, jeg har mindre liv end dig. Så løber det bare. Kom nu. Nå, jeg har en genvej. Er sådan, vi spiller vi med genvej. For det gør jeg lige. Jeg glæder mig til at skubbe ham ned. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Så burde han bare ned. Gå væk. Gå væk. Gå. Okay. Det har det nok. Jeg tror nok, videoen er blevet rimelig. Så vi skal til at afslutte den. Vi ses alle sammen. Farvel.